Det her, det er Sigurd. Han er en islandsk forhund. Han er 3,5 år gammel, og han er en hyrdehund. Og han hyrder også derhjemme. Jeg vil godt fortælle lidt om nogle af de her issues, som rigtig mange falder i. Altså, kommer til at lave en fejl. Og når jeg siger, at han hyrder derhjemme, så er det fordi, at det er, at de har høns, og de har agerhøns, og dem hyrder han samler sammen og passer på. Han gør dem ikke noget. Han passer bare på dem, så hvis der kommer en rovfugl, du ved, så jager han den væk. Og så kan man sige, at det er jo egentlig et meget godt billede. Ja, ja. Altså bortset fra, at han er på arbejde konstant, og det skal han jo ikke være. Det er jo fuldstændig ligesom, at hvis vi har en jagthund, så lad os sige, at vi har en god labrador. Den kan hente ud i vand, og det er det, de er gode til. Hvis den så lige pludselig ser nogle ender ude i vandet, så løber den bare derud og henter dem. Det skal den jo ikke. Det er jo ikke struktur. Det er jo struktur, at det er, at nu er du på arbejde, og nu er du ikke på arbejde. Det er fuldstændig ligesom dig og mig, der går på arbejde og har fri. Altså, sådan er det. Og det skal vores hunde også gøre. De skal ikke have et job konstant 24 timer, fordi så får de det her. Og det er det, han har. Han trækker sig mod et år. Han har flere issues. Altså, også det her med belønningen. Og det var der, hvor jeg vil sige, at han kan mange gode ting. Men der, hvor I falder i, og der, hvor de fleste mennesker falder i, det er det der med, at vi belønner hunden, når den gør det rigtige. Det er også et skridt på vejen. Det er rigtigt. Okay, han kigger op. Jeg belønner ham med en godbid, og måske giver ham et klik med munden, eller bruger en klikkertræning, eller et eller andet. Det er fuldstændig ligegyldigt. Man har gjort det på det rigtige tidspunkt. Hunden kigger op. Fint, så får den. Men det er kun et skridt på vejen. Husk det. Fordi at hunden kan jo godt sidde sådan her, og kigge op, og så sidde sådan her. Lige om lidt, så får jeg lov. Nøj, så åbner du døren, så må jeg springe ud af den. Og det er lige præcis det, der også er sket med ham. Det er, at han kan sagtens løbe op i sin kurv, for det har man jo også lært, at når du skal ud af døren derhjemme, jamen, så skal du lige gå op i kurven. Jamen, lige så snart du så åbner døren, så siger det bare, kdum, og så er hunden ude. Og hvorfor? Det er fordi, vi har belønnet kun der. Vi er stoppet der. Vi skal gå videre i træningen. Det er, der er mange punkter til, hvordan en træning, altså hvordan en øvelse ser ud. Og i min verden, der handler det om, at hvis vi gerne vil have det her, og du træner her og siger, at det er fint, så får du ikke resten. Hvis ikke du træner, så får du det ikke. Og det vil sige, at jeg vil gerne belønne roen. Altså, det kan godt være, nu sidder han og kigger på de her heste, for dem vil han garanteret gerne op og hyrde, og det får han selvfølgelig ikke lov til, det er klart. Men jeg vil gerne have roen, det vil sige, det er altså ikke nok. Nu klikker jeg lige, Sigurd, der, så vil man sige, okay, nu får han en godbid, fint, men der skal han ikke blive. Altså, vi skal ikke blive i det stadie. Han skal også slappe af. Tag det roligt. Og tag det helt roligt. Fordi ellers så får vi bare nogle hunde, der er stressede hele tiden. Og siger, nå, okay, når det der, så må jeg gøre det. Nej, så må du kraftedeme ikke springe ud af døren. Så må du sidde stadigvæk og vente, og vi åbner døren, det. Og så plads, og så skal du gå pænt. Og gå pænt, alt det du får. Nu knurrer han faktisk lidt af hestene deroppe, fordi han ved ikke rigtig, hvad det er. Så det her med, at alt det du starter med derhjemmefra, det er også det, du får på den lange bane. Så siger jeg, nu begynder han at gø lidt. Bliv. Så siger jeg lige bliv til ham, hvilket han godt kan. Sådan så han ikke er i tvivl om, hvad det er, at han skal. Du skal stadig blive her. Jamen, jeg har lyst til at løbe hen og gøre noget. Jamen, det skal du ikke, skat. Fordi jeg bare har sagt, bliv. Og den her at vente. Det her med at vente og lave ingenting. Jeg har sagt det 1000 gange. Vente og lave ingenting. Det er den fedeste øvelse i hele verden. For det er der, hvor vi bliver afstresset. Det er der, vi slapper af. Jeg spurgte egentlig hans mor på en skala fra 1 til 10. Hvor tålmodig er du? 2,5. Der kan du se, der mangler 7,5. Altså, du skal have 10 på 10 i tålmodighed, og det skal vi. Men vores verden, den går sådan her, og alle har fuck travlt, og alle skal nå det hele på den halve tid. Og jeg vil sindssygt gerne have, min hund kan det og det og det og det og det og det. Det er også fint. Men træn nu bare lige én ting ad gangen. Og hvis du starter med, at alle billeder ser ud, sæt dig ned ved siden af mig, lav ingenting, slap af, tag det roligt, og slap af. Altså, at du sidder ved siden af mig, det er meget fint, og det kan vi starte med at belønne for. Men så kører vi også lige, nu skal du sidde og slap af, eller nu skal du sidde ved siden af mig og bare være. Men du skal også puste ud, slap af. For ellers så får du ikke den hyggelige gåtur. Det gør du ikke. Så får du en hund, der laver alt det her. Der springer på bordene. Der laver alle de her ting. Og se, han trak det som et ondt år for et par dage siden. Nu går jeg en tur ned med ham mod skoven hernede. Vi har også af høns hernede. Vi har fasaner og alt muligt andet. Og så træner jeg lidt med ham der. Men I kan jo følge med og se, hvordan det ser ud.
Sigurd, kom plads. Kom. Kom plads. Så det, jeg gerne vil opnå her, det er, at jeg går langsomt. Altså, jeg vil gerne opnå, at han går og slapper af. Det er hele det, ideen går ud på nu. Han må gerne gå der og være. Men jeg vil gerne have, at han slapper af med det. Sådan der. Nu skal jeg lige prøve det, ikke? Og det er også det er fint nok. Så bliver jeg stående og venter på ham. Ja, lad nu bare ham gøre sit. Så bliver jeg stående og venter på ham. Holder ham kort, det vil sige, der er 1,5 meter eller sådan noget, ikke? Men når han er færdig, lige det, han er færdig lige lidt, så kalder jeg på ham. Og beder ham om at komme herhen og gå sammen med mig. Der, kom. Sigurd. Og så drejer jeg lige rundt om mig selv. Kom, plads. Sigurd. Plads. Og så går jeg langsomt. Fordi det, jeg gerne vil, det er, at vi har ikke travlt. Vi har slet ikke travlt. Han har jo lige pruttet. Altså, og han kan også godt få lov at tisse. Det er ikke nær det. Men vi går langsomt. Det handler om at få tempoet ud af hunden. Ved du hvad, det der med at træne, og det skal gå stærkt, det er den sgu født til. Og specielt den race. Så det er ikke det, det handler om. Det handler om at træne det, at gå langsomt. Tag luften af ballonen, også på os selv. Og han må gerne gøre det der. Det er helt fint. Så længe der er ro på. Så længe han bare er der. Men jeg vil gerne ned og vise ham skoven. Så jeg tager ham herud. Altså ud på vejen her. Kan I se her? Jeg gør sådan her med min hånd. Og det er jo ikke, og så har jeg den anden. Det er simpelthen fordi, at der skal jo ikke alt det her ryg i ham. Kom plads. Det er derfor, jeg holder den herude, for at få fat hernede. Ikke? Og så lader jeg ham gå her ved siden af mig. Lige så stille og roligt. Og går han foran mig, så siger jeg, kom plads. Kom plads. Sådan der. Sådan så det er, at han ikke bare pisker dig ud af. For det gider jeg ikke. Det der med at trække snoren, det går ikke. Kom. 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 Sådan der. Stille og roligt. Vi er ikke travlt. Og det er der, den store fejl, den ligger ofte. Det er, at vi har travlt, og vi kommer til at belønne, når hunden er i og ikke slapper af. Så lad være med det. Så får I aldrig nogensinde en rolig hund, hvis I bliver ved at blive i det stadie. I bliver nødt til at komme videre. Vi laver simpelthen ikke træningsøvelsen færdig på den måde. Ved kun at give ham, når de gør det rigtige. Kom. Plads. Sådan. Så god træning til jer andre. Så går jeg en tur i skoven med ham. Skal I se? Nu lader jeg ham gå derud, så går jeg lige den her vej. Kom. Sådan der. Så kan han få lov at... 2 sekunder. Jeg skal lige have ham stoppet her. Der holder jeg bare lige. Sådan der. Kom. Sæt. Bliv. Det jeg så gør nu, det er, at jeg egentlig siger, i stedet for at gå derned, siger jeg, jeg tager lige, og du får lov at gå ud og søge og få lidt fri. Kom. Fri. Fri. Eller søge. Eller et eller andet. Hvad er han nu engang? Altså, jeg tager ikke. Han skal ikke være sammen med mig. Han må gerne bare være derude, ikke? Så god træning til jer.